Ja, goddag alle sammen. Klokken den er 2, tror jeg. Lidt over 2. Jeg ved faktisk ikke helt. Men vi er på vej over for at aflevere Freja med hendes mor. Og så skal vi til møde. Eller holde et mødeagtigt noget med Jan. Jeg tror det er lidt hemmeligt endnu. Men jeg glæder mig til at kunne fortælle mere om det. Jeg skal nok fortælle jer om det lige så snart, at jeg ved, jeg må, fordi det bliver nok rigtig sjovt. Sådan der, så er Freja afleveret. Jeg vil lige hurtigt ind og tage ind til byen og se, om jeg kan nå. Jeg ved ikke, om jeg kan nå det, om det er for sent. Ind og se, om jeg kan nå at få fikset min skærm på min telefon, som er fuldstændig færdig nu. Altså, den er sådan helt mørk, og jeg kan næsten ikke se noget. Og det er virkelig nederen. Så jeg håber lidt, at jeg kan nå at få den fikset. Og jeg kan ikke, altså... Jeg kan ikke rigtig klage, fordi at ham, der lavede den sidste, han gjorde det gratis. Jeg skulle ikke engang betale for skærmen. Han gjorde det gratis for mig, fordi at, jeg tror, det var noget med, at det var lidt fuck min telefon allerede. Så jeg håber lidt, de kan fikse det. Men det må vi se nu, når vi kommer derind, hvis de er åben. Altså Odense, de har... Stort set kun iPhone-butikker. Butikker, der laver iPhones. Så må ikke, jeg kan finde en, der har åbent nu. Det håber jeg satan ind med mig. Der er allerede den første, der er lige heroppe. Og det var så... Ja, det var så... Det var så egentlig bare... Hvad snakker om? Det var bare en til PC og sådan noget. Så... Der burde ligge 15 ellers inde i byen, og jeg håber, de har åbent, når jeg finder dem. Og der var lige en, der lige var åbnet op sjovt nok, så det var lige billigere. Så nu betaler jeg for en gang skyld for at få det lavet, så håber jeg satme, det holder nu og ikke flækker. Den anden, den flækkede, der jeg havde, skulle holde med min mund. Det lyder mærkeligt, men det gjorde den. Men det ville tage en lille halv time, sagde han. Så nu skal jeg bare lige få en halv time til at gå. Det er meget dejligt, fordi Jan han har lige skrevet, han var lidt forsinket. Så ja, lad os finde på noget at lave imens. Det bedste sted for stereotiden. McDonald's. Der var for lang kø. Det overgår jeg ikke. Et andet godt sted for stereotiden. Alle steder, du kan spise noget mad. Sandwich. Så er mobilen fikset efter en halv time. Odense mobilret, tror jeg det hed. Den kan man godt bruge, tror jeg, indtil videre. Nu skal de se, om den overlever med mobil. Men der var sådan et åbningstilbud, så det var meget rart at spare lige nogle penge. Men lad os finde Jan. Og jeg har ikke særlig meget strøm på mit kamera, og jeg har ikke taget nogen med. Sindssygt dumt, men lad os finde Jan. Nå, okay, update. Min skærm, den var sindssygt sort. Altså sådan helt kontrasten var helt vildt. Det var helt vildt sort. Så jeg gik derind igen og spurgte dem, hvad der lige var galt. Så prøvede de at skifte en, putte en ny skærm på. Sådan, jeg tror, de prøvede med 6 skærme eller sådan noget. Hvor vi sådan til sidst blev enige om, at det var nok ikke skærmen. Så byttede vi den tilbage til den, jeg havde før, der gik sådan amok. Og der var lyset helt normalt, men der har de den der striber på. Så hvis der er nogen derude, der er iPhone-eksperter eller sådan noget, så prøv lige at skrive derned. Og så kom lige og skrive, at de gerne vil fikse den for mig. Uden betaling, og I bare gerne vil have et kys af mig. For at få det for at fikse det for mig. For nu står jeg ikke. Nu har alle butikkerne lukket. Og jeg står bare med det samme, som jeg startede med. Er du klar til at lave bills? Ja da. Yes! Ja, forresten. Det næste, jeg skulle sige, det var super vigtigt og super hemmeligt også. Så måske ikke lige sidst. Okay. Så vi må ikke sige det til nogen andre? Nej, det er super vigtigt og super hemmeligt. Okay, tak.